Hvis man kommer med sådan et vanvittigt udsagn, der siger, at hos os er alle omkostninger variable, der går ikke en måned uden at materialer og lønomkostningerne stiger. Er det så rigtigt? Ikke den første. Det er også nogle kapacitetsomkostninger. Ja. Lidt mere. Materialeomkostninger og lønomkostninger, hvis de bare stiger i pris, variabel er det ikke. Hvad skal der til for en omkostning, den er variabel? At den er direkte afhængig af produktionen eller afsætning. At den er direkte afhængig af produktionen eller afsætning. Nu siger hvis vi går ind og kigger, så er man mindre, at der er ændringer i produktionsmængden, så er omkostningen ikke variabel. Så det er kun hvis stigningen den er afhængig af en ændring i produktionsmængden, vi kan sige, at omkostningen den er variabel. Hvad så hvis der kommer et udsagn, der siger, at faste omkostninger er egentlig variable? Jo mere man producerer, jo mindre de faste omkostninger per stykke. Dermed de faste gennemsnitsomkostninger. Og det er så vist i den her graf på side 183, hvor man tager de faste omkostninger, giver det med x, og så er de faste gennemsnitsomkostninger. Er det så egentlig ikke rigtigt? At når man har sådan en faldende kurve, så må de faste omkostninger også blive variable. De faste omkostninger, de er fast. Om man tager 200.000 og dividerer med 200.000, så skal stadig have med 200.000 kroner. Så derfor så er det også røv. Det kan vi heller ikke bruge til noget. Ja, han stiller mange røvlede spørgsmål. På lang sigt er alle omkostninger variable. Ja. Ja, måske. Desværre, så kommer vi i næste kapitel til noget, der hedder sunk cost, så passer det ikke helt alligevel. Men se i forhold til, at de omkostninger, vi kender, de varierer over tid, så er det nogen, som vil være variable, set hen over lang tid. Så derfor så, ja, de kan variere med udsving over produktionen. Og det der med at fjerne produktionen helt, så bliver de jo variable. Men vi skal ind og kigge på flere faktorer. Vi skal ind og kigge på, om det er omkostninger, som vi kan slippe ud af igen. Hvis jeg påtager mig en omkostning, som jeg ikke kan slippe ud af, så bliver den jo ikke variabel. Hvis jeg har indgået et lejemål på 10 år, uopsigeligt, så må jeg bare konstatere, at jeg skal bare blive ved med at betale huslejen i 10 år, hvad enten jeg har lyst til at producere noget eller ej. Det er en omkostning, som jeg ikke kan skaffe mig af med igen, medmindre jeg betaler huslejen i resten af 10 år. Men set på rigtig lang sigt, så må det være rigtigt nok. Men set på halvlang sigt, ikke helt. Faste omkostninger udgør samme beløb fra periode til periode. Er det så et rigtigt udsagn? Hvis nu jeg har en måned, der har jeg telefonomkostninger på 100 kroner, næste måned så er telefonomkostninger på 300 kroner, og i den fjerde måned så har jeg ingen telefonomkostning. Men jeg sælger faktisk det samme i alle 3 måneder. Og telefonomkostningen så var jeg ikke. Nej. Så den svinger jo ikke i takt med produktionen eller salget. Kan en telefonomkostning være variabel? Hvis du er sonofon, det kommer an på hvilken del af sonofon til nord. Hvis nu der sidder en Telenor-medarbejder og ringer til mig og siger, kunne du ikke tænke dig at få et nyt abonnement? Og jeg så siger nej. Så er det stadig haft en omkostning til at ringe til mig. Men de ikke får noget solgt. Så er det en fast omkostning. Men den anden del af Telenor, der for hver gang de ringer op, og så spørger jeg sig, vil du ikke have et faldt abonnement? Så fakturerer det 50 kroner for at ringe op. Så er det en variabel omkostning. For hver gang de foretager et opkald, så får de en indtjening. Hvis de ikke foretager opkaldet, får de ingen indtjening, men hvis de foretager opkaldet, får de indtjening. Så i et callcenter, der kan det være opgaver, hvor det er en variabel omkostning, men det kan også være omkostninger. Eller
opgaver, hvor det er bare en fast omkostning. Det må vi bare finde ud af. Det handler om, det er, om I kan argumentere for, at der er en sammenhæng mellem produktionens størrelse og så svingningerne i omkostning. Og hvis I kan det, så er det en variabel omkostning på det tidsperspektiv, vi sidder og kigger på. Så kommer der 5'eren. Variable omkostninger er beslutningsrelevante, mens faste omkostninger er beslutningsirrelevante. Det var da nogle gode ord. Er det rigtigt? Det kommer an på tolkningen. Fordi hvis nu man går ind og kigger, hvad det er for en, hvis nu det er etableringssituation, så vil den faste omkostning være noget, der skal medregnes. Men det der bare er problemet, det er, hvis jeg står i etableringssituationen, og jeg skal købe min brandbil, hvis jeg vil ud og slukke brand, så hvis jeg ikke vil slukke brand overhovedet, så køber jeg ingen brandbil. Men hvis jeg vil slukke brand, så køber jeg en brandbil. Så er det jo netop definitionen, at så er det en variabel omkostning at købe en brandbil. Men i samme øjeblik, jeg har købt brandbilen, så er det jo en fast omkostning. Så det kommer an på, hvornår i beslutningskæden jeg ser det. Og man kan jo altid definere, at den faste omkostning, den jo egentlig er en variabel omkostning på forhånd, inden jeg har truffet beslutningen. Så derfor så er det jo et spørgsmål om, hvordan definerer vi variable omkostninger og faste omkostninger. Men normalt vil det være sådan, at udgangspunktet det er, at faste omkostninger, dem kan vi se bort fra, når vi skal træffe en beslutning. Hvorimod de variable omkostninger, dem skal vi tage med. Men set på rigtig lang sigt, og set når det er en budgetbeslutning, så kan faste omkostninger også have en variabilitet, der gør, at vi er nødt til at sige, at de kan påvirke. Hvad så den sidste? Grundskat, ejendomsskat, det er en variabel omkostning, for skatten den varierer direkte med grundstørrelse. Det sker ikke noget i det. Hvis nu I har et kontorbyggeri, er ejendomsskat så en variabel omkostning? Nej. Hvad med den der kornmark, jeg har nu? Hvis kornmarken den er større, så producerer jeg mere korn. Hvis kornmarken den er mindre, så producerer jeg mindre korn. Hvis du ikke producerer noget korn, så er det stadig. Det er nemlig et godt argument. For hvis jeg stadig ikke producerer noget, så skal jeg stadig betale grundskylden. Men jeg kunne leje en mark, og så sige, at en del af huslejen, det var grundskylden. Og så kom den af. Og hvis jeg vidste, at jeg ville producere korn i de næste 10 år, under alle omstændigheder, så ville det være sådan, at min produktion der var afhængig af, hvor stor min grund den var. Men som I kan høre, det afhænger af argumentationen, om man kan sige det ene, eller man kan sige det andet. Der er ikke nogen af de her begreber, som er fuldstændig faste begreber, så det handler om, hvordan er I i stand til at argumentere for, om det er faste omkostninger eller variable omkostninger. Så kommer der sådan en sjov lille en, hvor vi har, nu skal jeg få en opgave 2. Jeg har en vare, jeg vil producere. Den producerer jeg ved hjælp af en produktionsfaktor, der hedder V. Hver V koster 50 kroner. Og sammenhængen mellem produktionsvarer og færdigvareproduktion, det fremgår af den tabel, jeg har her. Hvordan skal jeg finde ud af, om det er en proportional omkostning, om det er en progressiv omkostning, en degressiv omkostning eller en direkte regressiv omkostning? Kan jeg det? Hvis nu jeg gerne vil beregne de variable omkostninger i alt, kan jeg så det? Ja, det kan jeg godt. Fordi jeg kunne sige, at det må være plus antal af indsatsvarer, jeg tager, gange med 50 kroner. Og så kan jeg kopiere den, og sige sæt ind, og sige sæt ind, og sige sæt ind, og sæt ind. Så kan jeg snyde lige at køre ned og kigge. Det er min variabel omkostningslinje. Kan jeg allerede på nuværende tidspunkt sige, hvordan den opfører sig? Ja, den er proportional. Det er jo en ret linje, der er der.
Hvis nu jeg godt kunne tænke mig at beregne mine variable gennemsnitsomkostninger, kan jeg så gøre det? Ja, det kan jeg godt, kan jeg ikke? Hvis nu jeg siger, at det må være i den første her 100 dividere med 10, det må være 10 kroner per styk. 200 dividere med 20, det må være 10 kroner per styk. 300 dividere med 30, det må være 10 kroner per styk. Og 400 dividere med 40, det må være 10 kroner per styk. Så har jeg en differenceomkostning. Hvorfor har jeg egentlig en differenceomkostning, ikke en grænseomkostning? Fordi jeg ikke forøger min producerede mængde med 1, men med 10 gange. Jamen, jeg kan jo godt beregne en differenceomkostning, alligevel kan jeg ikke. Hvis nu jeg siger, at det må være plus, og så en parentes, og så jeg siger, at det må være 100 minus 0, og så skal jeg klikke på den rigtige celle. Parentes slut, og så dividerer med en ny parentes, hvor der står 10 minus 0, og så parentes slut. Så en stigning på 100 divideret med en stigning på 10. Det giver sjovt nok 10. Hvis nu jeg tager og kopierer den, så står der 200 minus 100 divideret med 20 minus 10. En stigning på 100 divideret med en stigning på 10. I den næste, der står der 300 minus 200 divideret med 30 minus 20. En stigning på 100 divideret med en stigning på 10. Det giver også 10. Og i den tredje, 400 minus 300 divideret med 40 minus 30. En stigning på 100 divideret med en stigning på 10. Så skal jeg vise jer noget ondskabsfuldt. Fordi, som I så i tabellen ovenover, så har jeg sat differenceomkostningen midt imellem de to rækker. Men så har jeg selvfølgelig også sat de prikker her for differenceomkostningen midt imellem de to gennemsnitsomkostninger. Hvordan gør man det? Jeg har ganske simpelthen gjort det, at jeg bare har beregnet en x-værdi til mine differenceomkostninger. Og så har jeg sagt, at midt imellem 0 og 10, der ligger 5. Midt imellem 10 og 20, der ligger 15. Midt imellem 20 og 30, der ligger 25. Midt imellem 30 og 40, der ligger 35. Og så har jeg brugt det der som x-værdi, i stedet for at bruge den der som x-værdi. Så er det jo nemt nok, hvis man kan snyde. Så bliver vi udsat for det ekstremt lede, at de første 4 stykker ved, de koster 50 kroner per enhed, mens de næste 4 stykker ved, de koster 30 kroner per enhed. Kan vi så lave en ny tabel? Ja, det kan vi godt. Vi tager herover og siger, at de første 4, det må så være plus v gange med 50. Det kopierer jeg lige ned 2 gange, inden jeg retter til at det er 30, jeg vil gange med. Og så kopierer jeg den ned af en gang til. Ja, de første 4, de koster 50 kroner per stykke. Nej. Jeg får 6, og det 7 og 8 koster også 30 kroner. Jeg snød jo. Okay. Ind i den der er rettet til 30 kroner også. Nå ja, undskyld. Det er forkert. Undskyld, det er skrubt forkert.
I skal lade være med at lytte til mig. Fordi det, der må stå her, det må jo egentlig være plus 200 plus, og så parentes, og så må det være de 6 minus 4 gange 30, 260. Og så kan jeg nemlig tage den der, og så sige, at 4 gange 30, det er 120, oven i 200, så skal stå 320 der. Det andet, det er også for nemt. Ja. Hvad bliver differensomkostningen? Nej, jeg skal først have min variable gennemsnitsomkostning. 100 divideret med 10, det er stadigvæk til at have med at gøre. Også i hovedet. 200 divideret med 20, det er også til at have med at gøre i hovedet. 260 divideret med 30, det bliver lidt sværere, 8,67. Og 320 divideret med 40, det er 8 kroner lige ud. Det kan man også i hovedet. Fordi når det bare er gennemsnitsomkostning, så tager vi bare variabel omkostning i 18, og så bliver man taget tryk. Og det der er nogen, der bliver snydt af den her, det er, at den 260 kroner, så bliver det 6. Men det er det jo ikke, for det er jo 30 stykker, der producerer. Differensomkostningen, den må jo igen blive parentes begyndt, og så 100 minus de 0, parentes slutter, dividerer og parentes begyndt, og så må det være 10 minus 0 og parentes slut. Så 10 kroner på den første, og 10 kroner på den næste. Der må den være 6 kroner, og der må den være 6 kroner. Hvis jeg nu heroppe giver 50 kroner for en enhed, og jeg skal købe 2 for at producere 10, så giver jeg 100 kroner for at producere 10. Det må være 10 kroner per stykke. Hvis jeg hernede skal give 30 kroner per enhed, jeg skal bruge 2 for at producere 10, så må jeg give 60 kroner for at producere 10, og altså 6 kroner per stykke. Men så hvis jeg kører ned og kigger, så har jeg en grænseomkostning, som starter ned ad 10, så falder den ned til 6 kroner og fortsætter hernede. Herhen, der har jeg en variabel gennemsnitsomkostning, og den variabel gennemsnitsomkostning, den er først 10 i de første 2 intervaller. Så falder den til 8,67, og så 8, så er den faldet ned, så den kommer tættere og tættere på de 6 kroner, hvis jeg bare bliver ved med at køre ud af. Så har jeg en linje der er delt i 2. Hvis nu I skulle beskrive, hvordan omkostningsforløbet det er på den. Degressivt. Ja. For at se over hele kurven, så stiger den mindre og mindre. Man kunne også være ond og så sige, at den er stykvis proportional. Fordi målet på de første 20, der er den proportional, og målet på de næste 20, er den også proportional. Men set over hele intervallet, så må den være degressiv. Og så kommer altså et kilderspørgsmål. Angiv endvidere ligningerne for grænseomkostning, variable omkostning og variable gennemsnitsomkostninger i produktionsintervallet fra 0 styk til 20 styk og fra 20 styk til 40 styk. Det var da egentlig ondt, var det ikke? Skal vi starte med grænseomkostningen? I intervallet fra 0 til 20, hvad er grænseomkostningen der? En vandret strejf til 10 kroner. Så den er 10. I intervallet fra 20 til 40, der er grænseomkostningen 6 kroner. Så den var lige med 6.
Så i de to intervaller, først 10 og næste 60. Det er rimelig nemt. Ja, det er en grænseomkostning. Den her er beregnet som differenceomkostning. Men her kan jeg jo gå ind og måle, hvis nu jeg producerer en mere, hvad koster det så? Og så producerer en mere, så koster det stadig 10 kroner. Så her, når jeg tegner en differenceomkostning, så vil jeg kunne aflæse grænseomkostningen. Og det, altså, det er jo det onde ved det. For jeg har egentlig beregnet som differenceomkostning, det er rigtigt. Hvad så med variable omkostninger? Kan jeg også finde formlen for dem? Den blå streg her. I intervaller fra 0 til 20 styk. Stiger med 10. Den stiger med 10. Så den hedder VO er lige med 10x. Så kommer den næste. Altså det næste stykke. Kan jeg også sige noget om det? Hernede, der står der egentlig VO er lige med 10x plus 0, fordi den skærer i 0. Herhenne, der kan se, at den skærer ikke i 0, men jeg ved, at hver gang den flytter en ud af, så stiger den med 6. Så den hedder et eller andet med 6x plus et eller andet. Med 6x plus hvad? Ja. Den stiger fra 200 til 320 på 20 styk. Så må den også falde med 120 styk, med 120 kroner på de første 20 styk. Og det vil sige, at den skærer i 80. Fuldstændig rigtigt. Hvis nu vi ikke kunne gennemskue det, kan vi så regne det ud? Den hedder VO er lige med AX plus B. A er lige med delta, divideret med delta. Der skal stå VO det ene sted, og der skal stå X det andet sted. Men hvorfor en skal det stå hvor? X foran, V foran. Og det skal der, fordi den der skal ganges med X og give kroner. Så må det være rigtigt nok. Ja. Delta VO, den stiger fra 200 til 320, mens den går fra 20 til 40, er lige med minus 120, det er minus 20, er lige med 6. Det har været pænere til at bygge tallene, men det er det samme resultat. Hvad så med B? Vi kan jo snyde og gøre ligesom vi regne med A, men ikke med det. Anita, tak. Jo. Men er det den rigtige måde at gøre det på? Vi ved her, at der står, at omkostningen 200, den er lige med 6 gange 20 plus B. For vi ved jo, at 20 og 200, det var ikke datasæt. Vi kunne også have brugt 347. Men hvis vi bruger den der, så står der, at B er lige med 200 minus 120. Det er lige med 80. Og ellers så står der, at VO er lige med 6x plus 80.
Det er kun for den øverste del af linjen, eller? Det er kun den øverste del af linjen. Delene derfra og så dertil. Ja. I intervaller fra 20 til 40. Man kunne også bare snyde. Og så lægge sådan lineal på, så sige, det sker lige nok i 80. Det giver præcis samme resultat. Så der er ikke noget forkert i det. Så er der ikke flere spørgsmål i den. Så må vi hellere kigge på opgave 3. I opgave 3, der har vi det samme. En variabel produktionsfaktor, som koster 50 kroner per enhed. Sammenhængen mellem faktorindsats og færdigvareproduktion fremgår af følgende tabel. Hvis man kunne gøre det før, og så sige, at det er egentlig faktorerne gange med de 50 kroner, så tager jeg lige og fastlåser dem. Så kan jeg hurtigt sige, så må det der være 100 kroner, næste det må være 200 kroner, den tredje det må være 300 kroner, og den næste det er 400 kroner. Det var jo ikke svært. Hvis nu jeg lige tager ned og så ser, hvordan min total omkostningskurve den ser ud, eller variabel omkostningskurve den ser ud, er det så en progressiv, proportional, eller degressiv, eller regressiv kurve? Degressiv. Det er jeg enig i. Jeg prøver lige at flytte den her, fordi den er egentlig i vejen for mig. Og så prøver jeg lige at sige, jeg kunne egentlig godt tænke mig bare at få en kurve på dem der. Så jeg går lige herop på indsæt, og så siger jeg kunne godt tænke mig sådan et linjediagram, fordi det har jeg hørt, det skulle være så godt. Det var ikke ordentligt. Undskyld, jeg laver lige om. Så jeg siger lige, at jeg vil gerne formatere. Nej. Sådan noget vrøvl. Her der siger jeg vælg data. Og så siger jeg, at jeg vil gerne redigere. Og så vil jeg have mine x-værdier. Det er noget rod, man bare skriver 1, 2, 3, 4. Så siger jeg OK. Er det en progressiv, proportional, degressiv eller regressiv linje, det der? Så x-aksen er jo nærmere logaritmisk, end den er, eller i hvert fald mærkelig. Linjediagrammet, det vil bare ændre den her på x-aksen, og så kan stadig give mig en ny linje. Det kan ikke bruges noget som helst. Og derfor, I må aldrig nogensinde bruge det der linjediagram til noget. Det kan ikke bruges til noget. Væk. Og så bruger vi det der i stedet for. Og jeg må hellere komme op, så jeg dækker pænt. Det hedder XY-diagram. Og hvis det er en engelsk version, så hedder det scatterplot. Det kan også hedde punktdiagram på dansk i nogle versioner. Variable gennemsnitsomkostninger. Er det ikke lidt ligesom før, at jeg tager variable omkostninger og dividerer med antal stykker, jeg producerer? Plus 100 dividerer med 4. Det er 25 kroner. Det er 20 kroner. Det er 15 kroner. Og det er 10 kroner. Hvis den der, den er degressiv, så vil det have en variabel gennemsnitsomkostning, som er faldende. Det er jo godt nok. Den funktion kender vi også godt i forvejen. Differenceomkostningen, det må igen her være plus, og så er den med parentes 100 minus 0, dividerer med en ny parentes, hvor der står 4 minus 0. Så 25 kroner på den første.
16,67 på den næste, 10 på den tredje og 5 på den fjerde. Hvis nu lige kigger, første gang så laver jeg 4 styk, de koster 100 kroner, det er 25 kroner per styk. Så laver jeg 6 mere, der også koster 100 kroner mere. Det må være 16,67 kroner. Så laver jeg 10 mere, der koster 100 kroner, det må være 10 kroner per styk. Så laver jeg 20 mere, som også koster 100 kroner mere. Det må være 5 kroner per styk. Så differenceomkostningen er bare, at jeg ser, hvor meget stiger min variable omkostning i alt med. Jeg kan lige gøre sådan der. Det er klart se. Hvor meget stiger min variable omkostning med, og hvor mange flere får jeg ud af det. De to giver det altså bare med hinanden for at få min differenceomkostning. Selvom det virker åndssvagt, men man bare kunne gøre det i hovedet, så bruger jeg næsten altid den formel der, hvor jeg tager, så siger jeg, den der minus den der, den der minus den der. Fordi hvis jeg ikke gør det, så ender jeg med at lave en fejl. Et eller andet sted, så kan jeg ikke regne. Og så er det nemmere bare at have gjort det med det samme. Og så kunne jeg aldrig nogensinde finde på i praksis at lave sådan en tabel, hvor jeg har tomme linjer. Fordi det er godt nok kravt at kopiere det. Jeg vil gøre det altid, at jeg lige ser efter, om jeg kan få lov til at flytte den der. Så når jeg har hernede, så vil jeg sige min differenceomkostning. Den markerer jeg lige. Og så trykker jeg lige på Ctrl 1. Og så siger jeg, at jeg vil gerne have en skrifttype. Det skal være hævet skrift, ikke gennemstreget skrift. Og så min erfaring siger mig, at hvis jeg så laver om til skrifttype 14 samtidig, så kommer den til at stå højere i cellen end de andre. Og så kan man se, at det var meningen, de skulle være midt i. Lige så kan jeg bare kopiere hele formen ned med det samme. Og så vil jeg selvfølgelig gøre det samme med mine x-værdier til differenceomkostningen. Så er det hurtigere at regne, hvis jeg gør det på den måde. Hvad er pointen i, at du sætter den derop til? Det forstod jeg ikke helt. Det er for, hvis nu jeg kigger herop, så herop, så står den imellem 0 og 4. Ja. Så får jeg den også til at se ud, som om den står imellem 0 og 4 der. Og så kan man snyde yderligere og så sige, at de skal så også stå øverst i cellen og sådan nogle ting. Så det kommer til at se ud, som om de står så meget op midt i som overhovedet muligt. Men det er da jo bare en hjælpeberegning. Hvis nu produktionen den ændres med 10% i den her, vil de variable omkostninger så ændre sig med mere end 10% eller mindre end 10%? Altså, hvis jeg øger mængden, jeg skal producere med 10%, vil mine omkostninger så ændre sig med mere eller mindre end 10%? Ja, den er degressiv, så det vil være mindre. Det må jo være rigtigt. Og så hvis man beregner omkostningselasticitet, hvor man tager den procentvise omkostningsændring, giver den af den procentvise produktionsændring. Og så man tager en produktionsændring på 10%, så der omkostningselasticiteten, den er 0,5, så vil min omkostning ændre sig med 5% i stedet for 10%. Det er det, vi skal til at lege med, når vi kommer til på onsdag. Så skal vi lege med elasticiteter. Det springer vi lige over nu. Og så bare sige, at den ændrer sig mindre end 10%. Så har vi heldigvis en opgave 4 også. Det er jo helt fantastisk. Det må egentlig starte på samme måde, at vi starter med vælgerne og ganger dem med prisen per styk. Og så siger 0 gange 50, det er 0.
2 gange 50 det er 100, 3 gange 50, nej 4 gange 50 det er 200, 6 gange 50 det er 300, og 8 gange 50 det er 400. Så langt, så godt. Progressiv, degressiv, proportional eller regressiv? Progressiv. Den stiger mere og mere. Hvis jeg nu her ikke har brugt et XY-diagram, men et almindeligt linjediagram, så har det bare haft en lille linje, men så vil der bare hernede blive mindre og mindre afstand mellem tallene. På samme måde som her, at først er der 20, så er der 10, så er der 6, så er der 4 imellem. Variable gennemsnitsomkostninger. Det må jo være det samme som før. 100 divideret med 20, det er 5. 200 divideret med 30, det er 6,67. 300 divideret med 36, det er 8,33. Og 400 divideret med 40, det er lige 10. Hvis jeg nu kigger, så har en variabel gennemsnitsomkostning, som er stigende. Det skal den jo også være, når vi har en progressiv variabel omkostning. Så det er jo sådan set godt nok. Hvis jeg tager min differensomkostning plus, og så parentesen igen, 100 divideret, eller 100 minus 0, parentes slut, divideret, parentes begynd, og så 20 minus 0. Så har jeg 5 i den første, 10 i den næste, 16,67 i den tredje, og 25 i den fjerde. Hvis jeg kigger her, så laver jeg 4 mere for 100 kroner mere. Det må jo være 25 kroner per stykke. Heroppe 6 mere for 100 kroner mere. Det er 16,67. Her 10 mere for 100 kroner mere. Det må være 10 kroner. Og det er jo altid bare det, jeg går ind og beregner. Og så kommer det gode spørgsmål. Hvis en given produktion X ændres med 10%, vil VO der ændre sig med mere eller mindre end 10%? Mere. Er det ud fra logik, eller ud fra udelukkelsesmetoden, at det var mindre før? Ja, det er jo ud fra kurven, fordi kurven viser, at det bliver mere og mere, de variable omkostninger ændrer sig. Så selvom jeg ændrer den samme mængde hernede, så vil prisen ændre sig mere og mere. De variable omkostninger ændrer sig mere og mere. Og det er jo sådan set godt nok. Jamen det går jo fint det her. Så hvis nu vi kigger i opgave 5, så har vi igen en vare. Her ser det bare ud som om varen den går helt op til 12 stykker ved. Så kan jeg se at jeg har glemt at udfylde et par tal, men det må vi jo bare tage med. V eller variable omkostninger, det må jo stadig være det samme. At det er de 0 styk gange med 50 kroner. Jeg fastlåser lige. Og så siger jeg 2 gange 50 det er 100, 4 gange 50 det er 200, 6 gange 50 det er 300, 8 gange 50 det er 400, 10 gange 50 det er 500, og 12 gange 50 det er 600. Og så skal jeg lige her have til at stå 60 og 50. De variable gennemsnitsomkostninger. Jamen det må jo stadigvæk også være 100 divideret med 8. Det er 12,5. 200 divideret med 20, det er en 10'er. Og 300 divideret med 38, det er 7,89. 400 divideret med 54, det er 7,41. 500 divideret med 60, det er 8,33. Og
600 divideret med 50, det er 12. Det er som om grafen ikke rigtig følger med. Følger grafen ikke med? Så har jeg garanteret lavet den forkerte min graf. Eller også er vi blevet enige i en af de begrænsninger, Excel har. Der er et eller andet galt med den i hvert fald. Det kan være, at jeg har kvaret mig i beregningen. Nå, men det er måske fordi, at jeg har sådan der. Må det ikke det hjælpe? Så prøver jeg lige den der plus den der dividere med den der. Sådan der. Det bliver lidt kønnere. Bare ikke meget kønnere. De former, jeg lavet heroppe, har jeg bare kopieret hernede. Så sagt, den kører bare videre med. Differenceomkostningen. Jeg prøver lige igen heroppe i hvert fald. Og så lige sige, at det må være plus de 100 minus 0 dividere med en ny parentes 8 minus 0 og parentes slut. 12,5 på den første, og så 8,33 og 5,56, 6,25, 16,67 og minus 10. Den kører heller ikke ordentligt. Så laver jeg lige den hernede også. Hvad kan man bruge graferne til? Altså en ting man kan, det er, at hvis man kigger på den her, så siger at der har vi x-aksen heroppe, og der har vi omkostningen. Hvis jeg kommer ud over en produktion på 60 styk, eller hvis jeg kommer ud til det punkt her, så vil jeg få færre produkter ud af at producere videre. De der færre produkter, jeg får ud af at producere videre, det kan jeg jo lige så godt droppe og så sige, under alle omstændigheder vil jeg stoppe her, hvor min omkostning den er 500 kroner, og jeg producerer 60. Men den her er jo ikke den S-formede omkostningskurve. En S-formede produktionsfunktion, der vil jeg jo også stoppe på toppunktet, og så sige, at det kunne ikke betale sig at producere videre. Når den bliver direkte regressiv, så vil vi jo ikke producere længere. Og det er omkostningsfunktionen her. Variable gennemsnitsomkostninger. Det er noget højt, men den vil jo komme til at se sådan der ud. Grænseomkostningen, den er også noget højt, men vil også komme til at se sådan ud. Fordi når jeg lige pludselig dividerer med et negativt antal x'er, så får jeg en negativ tal. Fordi min omkostning stiger, mens antallet af x'er det falder. Så de ser mærkelige ud, de funktioner der. De ser noget pænere ud, når man tegner dem i hånden. Men x-y-diagrammet skal kunne håndtere dem, så når de
trods alt kommer til at se så realistisk ud som overhovedet muligt. Men den S-formede produktionsfunktion og den S-formede omkostningsfunktion, der vil vi stoppe der, og så slipper vi for de der mærkelige tal, vi har med der. Heldigvis. Hvorhen er VU-kurven degressiv, og hvorhen er den progressiv? Kan vi sige noget om det? Ud til cirka 30 er den degressiv. Og så bliver den progressiv op til den rammer i 60. Og så er den direkte regressiv derefter. Men degressiv herop til, så ser det ud som om vindtangenten der ligger der. Og så derop til, der bliver det så progressiv. Hvordan kan vi konstatere, eller kontrollere, at vindtangenten, den ligger lige præcis der ved 30? Ja. Lige præcis her, hvor vores variable gennemsnit, eller vores differenceomkostning, hvor vores grænseomkostning den er lavest, der har vi vindtangenten. Og lige præcis her, hvor den skærer op igennem, der hvor vi har vores laveste mulige variable gennemsnitsomkostning, hvad ligger så der? Og så nu er jeg enormt heldig, så passer at når jeg lægger den her på her, og så kører op til at rammer, så rammer jeg lige i det punkt, hvor de to, den der, lige det punkt, hvor de to, de skærer hinanden ovenover. Så der var nulsekanten, den skærer. Det skal være lige under det punkt der. Så kunne man godt lave de der kurver til bløde kurver. Så skal I bare se, hvor grimt det bliver, hvis I forsøger det. Men man kan gøre det i stedet for. Jeg tror endda, man forholdsvis enkelt ved at sige skift diagram og annullere. Skift diagram type. Og så tager vi lige x-y punkt diagram. Og så siger vi lige, at det skal være med bløde kurver i stedet for. Det bliver i hvert fald ikke pænere, altså. V-kurven bliver pænere af det, men de to andre bliver bestemt ikke pænere. Jeg prøver lige at sige, at dem her, de skal være over på min sekundære akse. Ej, de vil heller ikke så meget grimmere. Og jeg er altså mere præcis. Jeg højre klikker på den. Og så når jeg har højre klikker på den, så siger jeg bare, at den skal være på sekundær akse i stedet for. Altså når I højre klikker på en, så kan I altid bestemme, om den skal være på den ene akse eller den anden akse. Ved at sige, ja, skal indramme dataserien. Og så sige formater dataserie. Så i 13 vil den gøre det herude sekundært. Og i tidligere versioner, der vil den bare åbne en ny foran, hvor den spørger efter, hvilken akse det skal være på. Væk med det der. Hvordan indsætter du den der akse derovre, hvis du laver helt fra bunden af diagrammet? Det gør jeg første gang, jeg indsætter en dataserie. Så i samme øjeblik, jeg indsætter den dataserie, der går jeg ind og klikker på den, og så siger jeg, at jeg vil have den på den sekundære akse. Og hvis de ligger så tæt oven på hinanden, at jeg ikke kan komme til, så kan jeg højre klikke her for at vælge det. Ja, når man tænker helt fra starten af, hvordan laver du en sekundær akse? Den laver jeg først, når jeg har indsat en dataserie, hvor jeg vil have en sekundær akse. Ja, okay. Det kan godt være, at der findes en eller anden diagramtype, hvor jeg har to akser på med det samme. Men det er ikke en, jeg bruger normalt. Jeg indsætter den altid først bagefter.
Eller nogen af jer, der planter meget hæk? Nej, jeg har bare rykket mere op. Ja. Så nu skal vi til at finde ud af noget, der er meget, meget vigtigt. Det er nemlig, er hækplanter spist? Det vil blive væsentligt. Jeg kan købe hækplanter. Jeg har per styk ved løssalg. Det koster mig 12,5 per plante. Så kan jeg købe et bund af 100. Det koster 1000 kroner. Det er dumt, at tage bunden, når det er et bund. Og så kan jeg købe ved mindst 2, eller pris per bund ved køb af mindst 2 bunder. Jeg kunne godt tænke mig at plante en hæk. Men ligesom når jeg skal tapetsere, så har jeg det kæmpe store problem, når man kommer hen til farvehandleren, og så spørger efter, hvor mange kvadratmeter væg har du? Jeg siger, rummet er cirka 20 kvadratmeter. Og så siger han med det samme, jamen så er værelse 50 kvadratmeter væg. Og hvordan han nogensinde er kommet frem til, at væggen de 2,5 meter høje, det ved jeg ikke. Men når jeg skal plante hæk, så kigger jeg, haven den er 800 kvadratmeter, jeg skal have nogle hækplanter. Hvor mange skal jeg have? Og så gider jeg ikke høre nogle tomfingre, eller hvad man skal plante 3 per meter, eller et eller andet, 5 per meter, 10 per meter. Fordi det jeg gerne vil, det er jeg gerne have, sådan at jeg i intervallet fra 0 til 300 styk ved, om jeg skal købe en af gangen, om jeg skal købe et bund, eller jeg skal købe 2 bunder. Eller 3 bunder, eller 4 bunder, eller 5 bunder. Ej. Hvis nu der er 100 i bund, så må det jo højst være 3 bunder, jeg skal købe. Hvordan finder jeg ud af det? Jeg kan tage slavemetode. Og så sige 0, 1, 2, 3, 4, 5. Nu har jeg med vilje lukket for min regneark, fordi regneark, så det faktisk den nemmeste metode. Det har de ikke gjort, kan jeg se. Men det er snyd. Hvis nu jeg køber en, så koster den 12,5. Hvad hvis jeg køber 10? Så koster det 125 kroner. Hvad hvis jeg køber 100? 2 gange, 10 gange til. 1250 kroner. Jeg tror det er over. Nå, nej, 10. Okay. Men der er nogen, der vil sige, at hov. Hvorfor de 1250 kroner for noget, man køber for 1000 kroner? Det vil sige, der står der ingen 1000 kroner. Så prøver jeg lige en test. Så ved jeg godt, at det er enormt ufedt af vores. Så vil jeg kun købe 99. Det giver 1237. Okay. Jeg tror, du vil købe de 100 for sådan en væk.
Der kommer vi ind på det der, at hæk kan være giftig. Kan de bruges i grøntsagssuppe? Okay. Hvis nu hækplanter var giftige, så det koster mig 1000 kroner at skaffe mig af med den der ekstra hækplanter, så ville jeg jo være i tvivl. Men hækplanter, den vil jeg læse ned i kompostbønnen, eller skraldsækken, eller grøntsagssuppe. Så vil jeg sige, men hvis jeg skal købe 99, så er det også give 1000. Hvad hvis man skal købe 80? Så er det lige hvad for en anden beføjelse. Så er det fuldstændig ligegyldigt, hvorfor ikke? Det vil sige, hvis nu jeg siger, at det der det ikke bare var resultat, så vil jeg sige, at fra 0 til 80, så vil jeg sige, at det er 12,5 x. Og så fra 80 til 100, så må det være 1000 kroner. Jeg vil give. Jeg prøver lige at gemme den der tilbage. Lidt. Så tager vi kalkulatoren frem. Så køber jeg 180. 180, det må være 1000 plus 80 gange 12,5. 2000 kroner. Er jeg ikke købt? Det er nemlig rigtigt, jeg er smådum samtidig. Fordi jeg ved jo, at jeg kan købe 200 for 1800 kroner. Hvor mange skal jeg ned på, hvor jeg skal sige, at det er 1000 plus x gange 12,5 er lige med 1800. Det er jo rimelig nemt. Der er 800, det er den 12,5. Og så lagt 100 til. Det vil sige, i intervallet fra 100 til 162. Men det er altså 64. Altså, så retter vi også til 80 af. Der må det være 1000 plus x minus 100 gange 12,5. Og så fra og faktisk er det også forkert, fordi det er kun indtil 163. Fordi fra 164 til 200 der giver 1800. Men det der vil jo give 1800 også. Det er jo ligegyldigt, om der er så 63 eller 64. Og så sige, nu har jeg så 200 stykker til 1800 kroner.
300 styk, så ved jeg at give 2700. Men hvis jeg siger tilsvarende, og så siger at jeg har 1800 plus 12,5x er lige med 2700. Det passer ikke. Det er nogle prøve. Vi skal stoppe ham og se den her prøve. Fordi jeg kunne få 2.000 for samme pris. 2. Nej. Det er prisen, der står der. Det er 1800. Hvor mange gange går 12,5 op i 900? 72. 72. Er det godt i 900? Jo. 2700 minus 1800, er det ikke 900? Jo. Til 2, 7, 1, så må det jo være 1800 plus x minus 200 gange 12,5 og så 272 300, så må der så stå 2700. Det er da nemmere i dag. Kan vi tegne det uden at bruge regneren? Vil logik ikke sige, at anden gang, når det bliver billigere, så skal man købe færre, for det kan betale sig, eller er det bare marginale sider? Jo, det vil logik sige, men det der bare er problemet, det er, at vi starter med at give 1000 kroner, og dernæst så hopper vi ned på, så er det 900 kroner, vi kommer op på. Så der er det faktisk kun 800 kroner i intervallet, og der er der 900 kroner i intervallet. Så logik vil sige, at anden gang skulle det være billigere. Anden gang skulle det være færre. Men intervallet er større anden gang, fordi jeg også får rabat på de første 100. Men derefter så vil det være det samme, ikke? Derefter vil det være det samme. Så vil det være 900 kroner, jeg giver det. Med 12,5. Hvis nu jeg skulle tegne en kurve, så kan jeg starte nedefra. Så kommer jeg til et eller andet punkt, hvor jeg kommer til 1000 her. Og så kører jeg videre med 12,5. Så kommer jeg med et punkt, hvor jeg kommer til 1800. Så er jeg bare for sådan en trapland. Hvad med min grænseomkostning? Det her kan jeg vist godt slippe. Hvis nu jeg køber 1 hektar, hvad er min grænseomkostning så? 12,5. Det vil sige, at jeg tegner et vandret stykke ud her. Så jeg kommer til 80. Hvad er min grænseomkostning for hektar nummer 81?
Hvis nu skulle købe 81 hektar, hvor meget vil I så give for det? 1000 kroner. Hvis vi skulle købe 80, hvad vil I så give for det? 1000 kroner. Hvad koster nummer 81 så? 0. Det vil sige, reelt er en rigtig linje der. Den går hen til nummer 100. Nummer 101, den koster 12,5. Og så var det 64, vi blev enige om. Nummer 200, den koster 12,5. Og så var det 72. Det er min grænseomkostningsfunktion. Den er jo. Hvad er min variable gennemsnitsomkostninger, hvis jeg køber 10 hektar? Sådan her. Hvis jeg køber 80. Sådan her. Det vil sige, at det første stykke her, så er den variable gennemsnitsomkostninger det samme som grænseomkostningen. Hvad hvis jeg køber 100 hektar? 10. Det er jo rimelig nemt. Ja. Nej, undskyld. Det er langt for at se det. Jeg tror faktisk, ja. Den bruger sådan der. Det gør den også. Jo flere jeg skal give den, jo mindre effekt vil det få. Hvad hvis nu jeg køber 164 hektar til 1800 kroner? Hvad er min variable gennemsnitsomkostning så? Lidt mere end man siger. 1800 divideret med 164 med andre ord. 10,98. Det betyder så er næsten heroppe. Hvis jeg køber 200 for 1800, nej, det var 200 hektar for 1800 kroner. Det må være nyt. Det må da være nyt. Hvad hvis jeg køber 272 hektar for 2700 kroner? 1,93. Nu skal sige, så er det faktisk den der. Og så er det lige under den. Og hvis jeg så køber 300 for 2700 kroner. Hver gang jeg producerer eller køber 100 mere, så vil jeg få det stykke igen. Fremover. Og så bliver det bare fladere og fladere.
fordi vi bliver flere og flere biler nu. Det er totalomkostningsforløbet. Det er grænseomkostningsforløbet. Og det var gennemsnitsomkostningsforløbet. Er det progressivt, proportionalt, degressivt eller regressivt? Det er det. Det er det hele. Jamen, hvis vi kalder det lineært proportionalt eller stykvis proportionalt med degressive elementer. Fordi vi får rabat en gang imellem. Bare et forslag. Jeg har 2 maskiner. De hedder M1 og M2. Jeg kunne godt tænke mig at producere skruer. Og der er det helt fantastiske, at jeg ved, at mine variable gennemsnitsomkostninger på M1, de er 6 kroner. Og det er de i intervallet fra 0 til 70.000 styk. Det sætter jeg lige kantet parentes, så man kan se, at de 0 og de 70.000 styk, de er inklusive, tror jeg. Så har jeg M2. Der gælder det, at VG er lige med 4 plus en 30.000 dx. Og det gælder i intervallet fra 0 til 60.000 styk. Hvornår vil jeg tage M2 i brug? Hvis jeg vil tage M2 i brug. Nej, M1 i brug. Det er jo lige nøjagtigt det svar, jeg håber på. V er lige med 4 plus 1 30.000 dx er lige med 6. Det sker, når 30.000 dx er lige med 6 minus 4 er lige med 2. Det vil sige, at x er lige med 60.000. Det vil sige, indtil jeg producerer 60.000, så bruger jeg kun maskine 2, og så fra 60.000 op, så bruger jeg maskine 1. Jeg vil producere 80.000. stykker, og så siger jeg,
Maskine 1. Det må så være 20.000, den skal lave. Gange 6. Er den med 120.000. Og maskine 2. Den skal lave 60.000 gange. Og så må det jo være 4 plus 6, det er 2. Det er 300.000. Jeg prøver lige for sjov skyld at sige, jeg vil faktisk kun lave 50.000 på maskine 1. Nej, på maskine 2. Så tager jeg lige maskine 1. Hvis det her det bliver højere, så har I ret. Eller den der rolig har ret. 30.000 gange 6. 180. 50.000 gange 6, nej 4 plus 6, gange 2, er lige med 250.000, er lige med 0, 330.000. Er 330.000 mindre end 420.000? Så er mindre, at vi får en regnefejl, så er 60.000 ikke rigtigt resultat. Så er det ikke stå 6 der, så er det. Ja. Og jeg nedenunder. Ja. Ja. Hvorfor ikke? Du er en 5,6 eller? Hvis nu jeg tager den der, den starter ved 2, 4, 6, 2, 4, 6. Så starter ved 4. Og ved 60.000. Så skal vi lige se, hvor langt den er kommet ud. Maskine 1, den kører altid der. Og ved den her, hvis jeg tager 60.000, så er det 2, jeg skal lægge til 4. Så krydser den lige præcis. Det er M1, og det er M2, og det er V1, og det er V1. Jeg tror ikke, den der måde beregner omkostninger på sin liv. Det ligner ikke formen nok meget. Gør det ikke? 60.000 er en brød, som er helt samme som den brød, der er så på 100. Prøv lige at se. Det jeg gør her, det er, at jeg siger, hvorhen starter den? Den starter med 4. Den slutter ved 6, for den slutter der, hvor de to skærer hinanden. Så gennemsnittet. Det er 30.000. Det er 15. Så hvis jeg skal beregne, hvad omkostningen den er på det her stykke, så beregner jeg først 4 gange 60.000, og så en halv gange højde gange bredde på en trekant. Det må jo være det samme som at sige, at jeg tager bare gennemsnittet af det hele, og så siger jeg, hvis jeg tager 5 gange 60.000, så er det det resultat, jeg kommer frem til. Så kan man jo Undskyld, i den sidste. Så når du ikke helt op på... Så når jeg ikke helt op. Det var da træt sagt. Jeg er nødt til at lave den her beregning om. Og så sige, at her, der tager jeg lige 50.000 og sætter ind. 4 plus 50.000 bytte der med 30.000. Væk med dem og væk med dem. 5 tredjedele. Det er 5, 2 tredjedele. Så her skal der stå 4 plus 5, 2 tredjedele. Det er 2. Det er
9, 2 tredjedel er lige med 29 tredjedel af 2 er lige med 29 sjettedel er lige med, det må være 4, og så 5 sjettedel. Så 50.000 gange 4, 5 sjettedel. Det bliver vi nødt til at bruge numrene for. $241.666 kroner. Og så væk med den der. Og så bliver det og så 1 og 2 det var deres rejseresultat. Det passer det heller ikke der. Jo. Så er der en anden galt i den argument. Damn. Nå, det vil jeg godt være for. Det er fordi, i virkeligheden, så vil jeg hellere lave 80.000 på maskine nummer 2. Tror jeg. Kun 50.000. Hvorfor det? Men også er der 9, så... Yes! Og du kan vel godt lade det. Du kan vel godt lade det. Det er jo på sin næste gang, og så passer det. Den kan jo godt lade 50.000, kan den ikke? De bliver bare dyrere end 6 kroner. Wingstøv Center, Svendlerbakken. Der er et eller andet galt. Det her. Når jeg dividerer de to, så skal det tal altså blive lavere end det der. Altså, det der skal blive mindre end 5 kroner i gennemsnit. Når det der, det giver 5 kroner. Så der er et eller andet galt i min beregning. Det må det også 50.000. Nej. Nej, opgaven er rigtig nok. Nej. Hvorfor er det så der 80.000? Det er jo bare for at tage et tal. Nej. Det vi kun lave op til det her. Jeg skal lige vise jer konklusionen først, så skal jeg nok finde ud af, hvor han vil gå hen i min beregning bagefter. Det der her, det var alle gennemsnitsomkostninger. Men er det variable gennemsnitsomkostninger, der er relevant? Nej. Hvad er så relevant? Kom. Hvad er krom? Kan vi komme frem til krom ud fra den der? Vi kan bare regne.
Vi ved jo, at hvis det der det er rigtigt, så er VO lige med VG gange ved x. Så må det være 4x plus 1 30.000 del x i anden. Og hvis det der det er rigtigt, så er om lige med VO differentieret x i første, der kommer bare til at stå 4 plus, men her flytter vi total ned, så der står inde 2 30.000 del x, eller lige med 4 plus 1 15.000 del x. Og så når jeg har det, så kan jeg sige her, at krom er lige med krom, og så 4 plus 1 15.000 del x er lige med 6. Og så er x lige med 6 minus 4 gange 15.000 divideret med 1 er lige med 2 gange 15.000. 30.000. Så hvis jeg bygger allerede ved 30.000, så bliver det billigere, end hvis jeg bygger ved 60.000. Og det burde det også vise, når jeg bygger ved 50.000. Men hvorfor jeg kommer frem til andet resultat, det ved jeg ikke. Jo, fordi hvis nu jeg laver her, laver nummer, så er det på den her tavle. Hvis nu jeg laver den der, så bliver den 4 plus 30, nej, det var 30.000 og 1 divideret med 15 er lige med 6 og 15.000. 6 delt 15.000 det. Og hvis vi anerkender, at 6 delt 15.000 det er større end 6, så skal vi 30.000. Så min krom bliver her. Den skal jeg ved 30.000. Lige snart jeg kommer op over det her punkt, så er jeg krom på M2. Så er den jo højere end krom på M1. Så på M1, så er det her lige med krom. Hvis alle enheder koster 6 kroner, hvad koster så den næste enhed? Det koster 6 kroner. Men med den her, der stiger grænseomkostningen op til over 6 kroner, når vi passerer 30.000. Så det er præcis mængden 30.000 med logik. Og så skal jeg finde ud af det der til næste gang, hvor jeg regner forkert. Se på onsdag, og det er jo næste gang. Der gør vi det, at vi regner lige opgave 8 igen. Det var kun 5 minutter. Det er jeg til at regne den igen. Når vi så har gjort det, så tager vi kapitel 8. Kapitel 8 det er sådan et sødt lille kapitel, hvor vi bare har nogle omkostningspakker, som vi skal skrive. Og så går vi i gang med kapitel 9. Og det vi så ikke når af kapitel 9 på onsdag, det når vi på mandag. Og på mandag er vi også igennem kapitel 10. Så når vi kommer til mandag, så har vi været igennem kapitel 9 og kapitel 10 og er i gang med kapitel 11. Så vi skal have læst, vi skal have læst frem til kapitel 11 inden næste onsdag. Og hvordan vi vil planlægge læsningen af dem frem til næste onsdag, det er sådan lidt op til jer selv.
Men inden vi kommer til næste onsdag, så er vi færdige med, at vi har læst kapitel 11, og vi er godt i gang med at arbejde på kapitel 11. Men det, der står i kapitel 11, det er så til gengæld det, vi arbejder videre med frem til jul. Altså kapitel 12 er bare en udvidelse af kapitel 11. Så til næste onsdag, der skal vi frem og have læst kapitel 11, så vi se, hvor meget tid I får for det. Der er 70 sider, så hvis det er på onsdag, I skal læse kapitel 8 og kapitel 9, hvis I ikke har læst dem allerede. Tak for jer.